var lige nede og snuse til alle madboderne, og vi så mega lækkert ud det hele, men så, så var vi sådan lidt, vi vil gerne sidde med. Så nu sidder vi op ovenover alle boderne og har stillet fish and chips og kommet tilbage. Vi har været inde på, Sky Garden, som jeg også har filmet indfra, hvor vi var oppe på 35. etage og fået nogle mega lækre cocktails. Og inden det, der fik vi sådan et osteanretning her på hotellet, så vi har ikke været sådan mega sultne. Så i stedet for, så har vi købt lidt pizza med hjem fra Pizza Express. Mega lækkert. Det jeg glæder mig mest til. Okay. Virkelig dårligt til. Kage. Faktisk har jeg også nået for en middagslur i dag, så det har været en god dag. Men Kasper han har ikke sovet, så han er sådan, tror jeg, lidt træt. Har ikke noget imod, at vi bare lige tager sådan en hyggeaften her på hotellet. Så nu vil vi tage noget pizza. Så er vi i Notting Hill, og her er bare mega fint. I kan næsten lige ane det her i baggrunden, men ellers har jeg også filmet en anden gade, som det bare var så fint. Og det var meget lyserød, og det var vist mest mig, der var oppe og køre over det. Kasper, han synes, det var lidt kedeligt. Men nu har vi faktisk kun en time eller sådan noget tilbage, før vi skal være på hotellet igen og hente vores kufferter, og så skal vi med undergrunden og med toget ud til lufthavnen. Så nu skal vi bare lige lidt ned ad den der gade og lige se de sidste par huse. Og så er det vist slut med den her London weekend. Hjemme i Aarhus kl. 1. Ja, kl. 1 i nat.